Mushroom. Hvor er I på vej hen? Hvor er vi på vej hen? Vi er på vej op. Prøv at se her. Åh! 500 kroner. Vi er på vej op for at købe en gave til Stigs dagmor. Hun bliver 30. Det er helt klemt, at vi har fået den der. Hun har givet os 500 kroner med, så vi skal op i centret for at købe en gave til hende. Har du flere svampe? Ja. Smag lidt på varen. Smag lidt på varen. Jeg tager tre. Hvad sådan står hende du på? Den største, jeg har set. Hvorfor ligner jeg en hund? Det ligner en hund, Stig. Hey, vil du have et købben? Ja, tak. Her så er det her købben. Åh, du må ikke spise min købben, store her hund. Købben. Åh, det er dejligt, du tænker på mit købben. Ja, det smager bare helt ulækkert ind i munden. Har du haft den op i røven, eller hvad? Kan jeg ikke huske. Har du tæt at pille dig i røven med hende? Kæft, mand. Prøv at se det center der. De! Hvor fanden er du? De! De! Kom nu. Hvor skal du hen, Stig? Åh, prøv lige se. Der er mange kager, mand. Hvad for en skal du have, Stig? Skal du have en kage? Vi har fået 20 kroner. Prøv at se her. Jeg har købt kager. Patter som kager. Stig, vi skal lige have købt en gave til din stedmor. Hvordan ser du? Ser jeg godt. Skal vi købe en kage til din stedmor? Hvor er Stig? Så. Så vi tak for handlen. Det var så lidt. Tak for i dag. Fortsat god dag. Hej. Så tager vi hjem til din stedmor og fødselsdag. Så må vi se, hvad hun siger til kælkene.